Samlet her i dag for at sige tak til en af finanssektorens mest markante skikkelser. Og Vagn, det er jo ikke fordi du fører dig frem som en larmende Karl Smart-type med store armbevægelser. Tværtimod vil jeg sige. Jeg vil tillade mig at kalde dig en sindig jyde med begge fødder plantet solidt i skovbunden. Og Vagn, og man kan jo sammenligne dig med de mange træer, der er i skoven. En stor, kraftig en, der står stærk og mægtig, hvor erfaring fra et langt liv i sektoren kan ses som overvældende i træet. Højt oppe, ja, der folder din krone sig ud, og med din højde og drøjde, ja, så har du og Sparekassen på fredelig vis gennem årene givet læg til mange af skovens mindre træer. Og det er fordi, du samtidig har evnet at være eftergivende og lade din grene bøje af for vinden, hvor det har været fornuftigt, og i enkelte tilfælde også, hvor det har været nødvendigt. Du står der stille og roligt og lytter eftertænksomt til skovens lyde, indtil du gør væsen af dig. Det er sådan, vi kender dig fra Lokale Pengeinstitutters bestyrelse, og her har du siddet i hele 12 år fra 2012 til 2024, og de sidste 3 år som næstformand. Vagn, du er altid kommet yderst velforberedt til vores møder. Du er altid konstruktiv og har været konstruktiv og er konstruktiv i din tilgang, og du har altid sat fællesskabets bedste højt. Du har med andre ord altid haft hjertet på det rette sted og talt de lokale pengeinstitutters sag til stor gavn for foreningens medlemmer. Og Vagn, det skal du have tusind tak for. Det er meget værdsat. Og med din rolige facon har du ikke haft for vane at fylde mest i mødelokalet. Ofte har du heller ikke været den første til at tage ordet, med mindre punktet netop har lagt op til det, for så har du i givet fald leveret dit budskab kort, præcist og uden en hel masse udenomsnak. Nej, du vil hellere have det sidste ord end det første. Først lytter du grundigt til andres synspunkter og holdninger, inden du skærer ind til benet, og med dine skarpe betragtninger, og ofte er kommet med helt nye vinkler på de problemer og de udfordringer, vi har kæmpet med. Og Vagn, det er tydeligt, at du er inde i stoffet. Du kender reguleringen ned til mindste detalje, samtidig med, at du har øje for det forretningsmæssige. Ingen kan betvivle, at du er en usædvanlig dygtig bankmand med de resultater, som du og Sparekassen har opnået. Men du er også meget kreativ og kan finde alternative løsninger på selv meget komplekse problemstillinger. Og det har vi oplevet i bestyrelsen af flere omgange. Og så har du en helt unik evne til at få enderne til at mødes, også under svære forhandlinger på fællesskabets vegne. Og din evne til dette, ja, den blev helt åbenlyst for enhver under og efter finanskrisen, hvor mange ting skulle løses på en ny måde i sektoren. For eksempel i tilfældet med Østjysk Bank, der var havnet i finansiel stabilitet. Her så du muligheder, hvor stort set resten af sektoren så udfordringer eller uoverstigelige problemer. Med Sparekassens overtagelse af banken for gensidig respekt og oplevelsen af win-win på den lange bane, ja, det skaber langvarige gode relationer. Og nu stopper du, Vagn. Du stopper på toppen. Du har navigeret Sparekassen sikkert gennem stor vækst og forandring i mere end et kvart århundrede, og i dag er Sparekassen blandt landets 10 største institutter. En meget flot bedrift. Og Sparekassen skal nu ledes ikke af en, men af 2 direktører. Og i Lokale Pengeinstitutter, der glæder vi os til at fortsætte samarbejdet med Sparekassen, nu med Lars Thomsen og Kim Moritsen ved roret. Og Lars, du kom ind i Lokale Pengeinstitutters bestyrelse i 2024, og i Pras, der var trådte ud. Og Kim, du kom ind i bestyrelsen i DLR-kredit, som også er en af vores meget tætte samarbejdspartnere. Vi glæder os til samarbejdet, og det er vi sikre på bliver rigtig, rigtig godt. Man bliver helt afhængig af det.
Så efter 28 år som direktør, kan det godt være, at det bliver en lidt hård afvendingsperiode, du kigger ind i. Du må jo nok forudse, at det bliver en kold tyrker. Men så er det jo godt, at du en gang imellem kan tjekke ind i sparekassen til glæde og gavn for Kim og for Lars. Og nu er det slut med næsten helt at have det sidste ord. Fra 1. september, ja, så skal du ikke være chef for det hele længere. Så er det nemlig Ingrid, der bestemmer, hvor skabet skal stå. Og Ingrid og Vagn, og jeg vil sige godt igennem alle årene, der har I udgjort et fantastisk makkerpar. Og stort tillykke, Vagn, med, at du nu velfortjent kan læne dig tilbage efter lang og tro tjeneste. Der er tid til i højere grad at nyde familielivet. Der er tid til at nyde gården. Der er tid til at nyde skoven. Og der er tid til at nyde jeres nye hus i Skagen. Og hvis du nu alligevel skulle komme til at glæde dig, hvilket jeg ikke tror bliver tilfældet, jamen så er jeg sikker på vegne af sekretariatet i København, på vegne af Jan Kondrup, og ikke mindst på egne vegne, vil jeg takke dig for alt det, du har bidraget med igennem alle årene. Det har været en sand fornøjelse at arbejde sammen med dig. Held og lykke fremover, og tak for indsatsen. Og skal vi så ikke rejse os og udbringe en længe leve for Vagn? Vagn, længe leve. Hurra! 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 Og vi tager også det lange. Hurra! Tak. Så bliver der lige en pause i dagens taler og underholdning med videre, så det er tid til at række til buffeten for anden gang for dem, der har lyst til det. Velbekomme.